Så er det blevet tid til at få en lækker måltid mad på restaurant Rattle and Hum, som ligger her i Cairns nede på Esplanade, tæt på vandet. Vi sidder og venter på at skulle bestille vores mad nu, så jeg ser frem til noget rigtig, rigtig god mad. Som I kan se, så er vi blevet færdige med mit kæmpe måltid mad. Det er min tallerken hernede. En masse forskellige fisk og seafood. Jeg kan simpelthen ikke finde. Jeg kan ikke spise det. Portionerne er kæmpe store, så jeg får helt sikkert noget for pengene. Totalt rigtig hyggelig atmosfære herinde, så det kan jeg varmt anbefale.